Ja, hvad er der i kassen, mund? Hey, bogen med George Boy. Så min drengedrøm, det var at blive trucker, lastbilchauffør, som man kaldte det dengang. Og det blev jeg som 17-årig, da jeg fik arbejde ved en vognmand, og blev også tilbudt en køretur. Der stiftede jeg bekendtskab med politiet og fik min første bøde. Men jeg blev trucker, og det har jeg været i mange år nu. Se, med 8 millioner kilometer på landevejen, er det også blevet til 8 millioner truckerhistorier. Jamen, hvad der er i min bog, du kan læse det hele. Fra overfald, tilbagefjern, ulykker, spritkørsel, og ikke at få glemt letlevende damer. Ja, hukedog. Det er god læsning. Køb bogen, og jeg garanterer for, at du får bremsespor i underbukserne af grin.